Thank you.
komme tilbage! I kan slå os vil have mere og ikke mindre Christiania, er det rigtigt forstået? Yeah! Det var heldigt. Fordi her den 21. maj, der er der en rigtig dejlig besæt fristedsaktion. Starter nede på Christianshavn, står fuldstændig ligesom i dag. Og så går vi ud til et andet fristed, lige i nærheden, hvor man kan være der, og hvor man kan bygge sit eget fucking lort, ligesom herinde. Og bygge et fucking slot af skrald. Og bygge en fucking bådebro og en scene. Hold en god fest. Bygge en hel masse op. Det starter den 21. maj. Tjek plakaterne ud. I finder det. Jeg ved det. Fuck, savner jeg. Det er herrefint, I kommer tilbage til os. Tak. Når det er sagt, så vil jeg så gerne sige, at vi har egentlig arrangeret, at vi herfra nu skal have haft nogle taler, hvor jeg så vidt jeg har forstået, vil informere jer om, hvad vi er blevet enige om. Derfor er min opfordring nu, hvis nogen har set Risenka eller Tanja, så bed dem lige om at komme herned, for det er dem, der skal stå for det. Og fedt, I kom hjem. God fest! Og så er der også fri hastemo på lørdag. Yes, yes. Men de lægger sig
Vi har gjort det, fordi vi havde brug for en tænkepause og ro. Regeringen har stillet Christiania et ultimatum. Dybest set håber de, at vi vælger en løsning, hvor Christiania bliver privat ejendom. Prøv lige at høre. De vil have, at der kommer en dørtelefon op ved indgangen. De vil have, at ligusterhækkene bliver højere, at Christiania bliver delt op i små privatejede parceller, og at Christiania kun bliver for dem, der har penge nok. Sådan har det aldrig været på Christiania, og det bliver det aldrig. Christiania er nemlig for alle! Hvor har vi savnet jer? Har I også savnet os? Det er nemlig alle jer, der er med til at gøre Christiania til det, det er. Det har været rigtig mærkeligt med tomme gader herude, og det har været svært at skulle stoppe jer ved indgangen. Vi vil gerne takke jer alle sammen for at have været tålmodige med os, og for alt det sprøde, I har skrevet på Facebook og blogs. Vi har sgu savnet jer. Vi har brugt tiden godt. Vi har brugt den til at lægge vores hoveder i blød, og til at mærke efter i hjertet for at finde det rigtige svar. Det er et styrket Christiania, der er kommet ud af denne proces. Og det er et Christiania, der står sammen! Vores svar til staten og til Danmark, det er, at Christiania siger ja til at købe hele Christiania i fællesskab og kun i fællesskab. Vi gør det, for at Christiania kan være dit og mit. Velkommen tilbage! Hasta la victoria siempre! Jeg præsenterer vores elskede Christiania-band, Kids in Crime!